Jeg er virkelig sulten, smuk. Også mig. Det er virkelig også. Ja, og ved du hvad? Jeg ved ikke, om det her er en god idé, fordi at vi fik sådan her kommentar fra Nikolaj, smuk. Fordi sidste gang, jeg kiggede nemlig på den her besked fra Aula, og der var nemlig en kommentar på den her video. Vi spurgte jo, om I ikke kendte nogle andre Instagram-sider, som var lige så kogt eller grineren, som vi kunne tjekke ud. Mm. Og I kom med en 100p tjek Danmarks mad ud. Det er sat med noget spøjst mad. Okay. Danmarks mad. Okay, her er den. Jeg kigger ikke på maden lige nu. Jeg ved bare, der er billeder. Men jeg kom lidt til det. Det er også okay. Men det her, det er sådan her 1739 opslag. Jamen, til at kigge igen. Nej, det gjorde jeg også nu. Hvad er det her, smuk? Hvad er det? Vil I spise denne kylling? Den ser sådan ud indeni. Jeg vil ikke spise den. Jeg vil heller ikke. Jeg har sprunget lige så fint over. Ja. By the way, altså vi judger ikke nogen. Hvis der er nogen af jer, der synes, at det er frød, eller dem, der har lagt det op, det er fair nok. Vi kommer med vores mening sådan. Vil vi spise det her, eller hvad? Hvad er det her? Jeg plejer ellers ikke at prale med min aftensmad, men det her, det er jo nærmest kunst. Det ser ikke godt ud. Har du det dårligt? Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det ser lidt frødere ud på noget. Jeg kan også en kig på den. Det er måske bare lige lovlig meget af det der syltede agurk. Ej, ej. Ej, nej, nej, vent. Det ser jo helt... Hvorfor ser det sådan ud? Er den overhovedet blevet kogt? Eller kogt? Den er i hvert fald ikke været i ovnen, den der. Hvorfor lægger man bearnaisesauce og så fører det ind i ovnen? Det skal da på til sidst, hvis det endelig er, man hvis skal lave til nummer. Men kylling og bearnaisesauce, det har jeg faktisk aldrig smagt før. Det smager rigtig godt. Gør det? Ja. Ikke sådan der, tror jeg. Nej. Hvad er det? Ej, hvad er det? Hvad er det her? Det ligner jo en kartofler fra haven samt sovs. Lækkert. Det ligner jo en shoyt. Det ligner jo sådan en et ekskrement. Så er der sgu toiletter i de rigtige farver til dagens kamp. Ved du hvad det minder mig om? Nej. Barndommen. Lækkert med hurtig frokost. Shit, en combo breaker. Det vil jeg faktisk godt kunne spise. Fatality. Det vil jeg... Hvad? Hvad? Årets første lækre sommerpizza bringer minder fra en simplere tid. Skorpen er sprød, bamsen er blød. Det er bamsepålæg der. Det er jo opfindsomt nok, men kæft, det ser kogeren ud. Altså, det er jo nok ikke, fordi det smager sådan mega kogeren. Jeg tror bare, det ser bare ikke så appetitligt ud. Det er lidt mystisk. Ja, lidt. Rumpensvin. Den ser godt nok noget... Busted ud. Den har vist fået lidt for meget rum, den der rumkugle. Så er der sag dernede med bare tapas, du. Pineapple breezers and tapas. Der er godt nok meget ost, hva? Det er bare ost. Det er bare ostebord. På en måde, så vil jeg faktisk gerne have det her. Ikke bare de der breezers. Nå, det vil jeg gerne have. Hvad er det? Ja, hvad fanden er det? Onsdagsmenu. Kødsovs og farfalle. Hvad er farfalle? Er det det her? Er det det retten er? Hedder det det? Det ved jeg. Det ser i hvert fald hakket ud. Jeg kan godt lide de der butterfly pester til gengæld. Det er faktisk det eneste, der er forhold. Der er et eller andet over dem, der bare vildt lækkert. Ja, de er sådan mega tilfredsstillende at spise, tror jeg. Ja, men resten vil jeg faktisk ikke have. Nej. Det er løgn. Det her, det er Amandas yndlingschips. Det kan jeg ikke engang se på. Hvad fanden sker der her? Hvor er det ulækkert. Det burde være ulovligt, det her. Det her, det ligner sgu ikke en holiday, det du. Nej, det gør det ikke. Jo! Hvad er det? Min mand og bror synes, jeg er mærkelig, fordi jeg bider skorpen af pølsen. Er jeg virkelig den eneste, der gør det? Lige til info, så smager den altså bare pissegodt uden. I burde prøve. Nej. Spiser man den så bagefter? Det tror jeg. Det er ligesom, jeg gør med mælkesnitter. Ja, så du spiser alt det der brune der. Eller hvad med kogt det her? Men det der... Bogstaveligt talt kogt. Hej alle. Jeg har lavet en god ret mad, som er lidt mærkværdig, men smager ekstremt godt. Retten består af 200 gram pasta, 40 gram kimchi, 40 gram Nutella. Hvad? Og så ketchup til smag. Med Vendt Jensen, John Vandmanden. Det er ydermem nu af en hugget combo. Jeg kan jo ikke rigtig lide Nutella, så det der det er endnu værre. Ja, 10.000 likes, så laver vi den her. 10.000. Okay. Nej. Kan jeg spise det her? Hvad vil I gøre? Mener de det? Hell no. Er det det der Jesu barn? Ja, det er. Et barn er født i Bethlehem. Det er fårene, eller lammene, eller hvad det er. Nej, det er sjovt lidt. Ej, det her det er noget, man kan købe. Ja. Flæskesteg og rødkål pizza. Og det er seriøst legit, og den har kostet 50 kroner. Wow. Jeg tror da fandes, den er sat med en halv pris ned. Æder man flæskesvær på. Julefrokost med pigerne.
Ej, de ser godt nok kedelige ud. De ser lidt tørre ud. Jeg elsker sådan nogle her. Også mig. Bare ikke lige på til den her tørre side. Ikke dem der. Det ligner, de ikke er blevet lavet endnu. Altså på en eller anden måde, så ser det lidt tilfredsstillende ud. Jeg ved ikke hvorfor. Ristet toast med margarine og salt. Hvad får I at spise? I hvert fald ikke det. I hvert fald ikke det der. Okay, det her, jeg tror, det her det deler vandene lidt på noget. OK vinder ikke Michelin-stjerner på den ret, men det er bare mumsy på den her, på den lidt forbudte måde. Skruer i brun sovs. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg har hørt folk spise det her. Altså, jeg kan jo vildt godt lide ris med brun sovs. Ja. Jeg har seriøst hørt om det her før. Ej, hallo. Har du nogensinde smagt pølsemadder egentlig? Pølsemadder? Ja, det har jeg. Jeg kan huske, at jeg synes, de var mega froderen. Det kan være, at de måske har haft lidt ideen sådan her. Hvad er der med folk og mærkelige pizzaer? Skal der bare lige kød og melboller ovenpå? Jeg kan sgu egentlig godt lide ananaspizza. Det kan jeg også. Jeg tror faktisk godt, at du kunne spise den der. Er nogen af jer, der kan lide ananaspizza, så skriv lige ned i comments. Det er ikke noget, jeg bestiller. Heller ikke mig. Jeg vil gerne have et slice, hvis en tilbyder mig. Også mig. Hvad er det? Nej, nej, nej. Forloren Henning. Har min mor nogensinde viser den arm, hun lavede? Ja. Ja. Altså, det er meget griner, men det skal jo også, sådan, det skal også se lidt appetitligt ud. Det synes jeg bare helt, det gør. Til min mand lidt nat med. Put selv ekstra bedre på. Meget sødt. Det er da meget sødt. Hjælp, hvor lang tid skal krabbekløer koges? Nu har min kogt i 3 timer, og de er stadig stenhårde. Og kan ikke tyk... Det er sgu nok fordi, at... Man ikke skal spise skallen. Ej, jeg troede, det var cookies. Forsøg på tørrede bananer. Hvordan bliver de tørrede på den måde der? Jeg tror, det er i hvert fald for høj varme i ovnen. Det er en ting, der er helt sikkert. Skal det jo ud i ovnen sådan noget? Ja, men på meget lav varme. Er det? Jo, det siger du ikke. Det siger du ikke, du. På lige ved hvad? Flødekartofler. Er det kartofler med fløde? Der er nogen, der har misforstået flødekartofler her. Det er lidt en far-joke, den her. Jeg spurgte manden, hvad vi skal have til aftensmad. Eller til aften. Han svarede pas. Ja. Du. Altså helt seriøst, hvis der er nogen af jer, der synes, det her det er til at... Jamen, det er bedre i vejen med det. Vi judger ikke. Nej, for søren da. Jeg spiser da også mærkelige ting, sikkert. Det gør jeg sikkert også. Jeg har i hvert fald en ting med at spise alt, der ikke er blevet kogt. Nyhed. Pizza med skinke og kiwi. Hvad fanden? Jeg tror selv, folk, der hater på ananaspizzaer, hellere vil have det her. Eller ananaspizza. Nå, ja, det tror jeg også. det er måske lige over kanten her. Kan du egentlig godt lide ketchup? Mm. Nå ja, det kan du godt. Det er for pølsevognen, det kan jeg rigtig godt lide. Ja, det er faktisk afbrøderen. Det smager også Det er faktisk det bedste. I det bedste ketchup er fra de der tuber, du ved, de der kæmpe tuber. Med det der fra lange... pølsevognen. Ja. Og så kunne jeg faktisk godt spise så meget der, tror jeg. Igen. Hun spiser også mærkeligt, tænker, okay. Havregryn med Smarties. Kunne du spise det? Jeg tror ikke, jeg vil sådan have noget imod det. Sådan. Jeg tror bare ikke, altså. Ej, jeg kan bedst bare lide min havregryn helt uden noget. Det tror jeg egentlig også. Jeg føler også, at vi har set mange ting. Jeg er i hvert fald ikke sulten mere. Tænker jeg lige, vi tager en mere her. Nu prøver vi lige lede efter en rigtig god en her. Grillet spaghetti. Nemt og lækkert. Toppes med all around krydderi. Det kan man det? Man kan da ikke grille spaghetti. Altså, jeg spiser dem gerne ukogt. Grille der? En dag, man kan se, det er sådan en, hvad hedder, sådan en toastgriller der. Jeg gad ikke at have det alligevel, tror jeg. Nej, heller ikke. Jeg vil hellere have dem uden krydderi. Jeg tænker lige, vi tager den aller sidste. Vi kan altid vende tilbage for at se, om vi kan finde nogle andre igen. Ja. Men hvad er det? Ej. Ej. Er det sådan noget jelly noget, det her? Det her er sådan noget, altså sådan noget, der helt sødt godt, sådan noget mad spiste man i back in the days. Yeah, og det var åbenbart en delikatesse. Var det ikke sådan noget 70'erne? Jo, fandme smad. Okay, smuk, jeg er ikke sulten mere. Det er jeg. Hvordan fanden kan du være det lige nu? Men ikke sådan noget det der. Nej, tusind tak, vi så med. Og husk, vi judger ikke folk med deres mad. I styrer selv, hvad I spiser. Jeg havde nok ikke bare lagt det op på Facebook. Heller ikke mig. Vi er så taknemmelige for, at I gider at se så meget med, fordi at det, jeg synes faktisk, eller vi synes, det går rimelig meget ned lige nu. Så det er virkelig lækkert. Yeah. Tusind tak, fordi I følger så meget med i hvert fald. Så vi ses alle sammen. Hygge rigtig meget. Yeah. Ses.